Her er sammen velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. Jeg har en lille smule svært ved, hvordan jeg lige skal starte det her, mand. Det er simpelthen så lang tid siden, at jeg har siddet og skal lave en video, skal lave en vlog, skal lave noget content til jer derude. Hvis man har fulgt med på min seneste video eller inde på min Instagram, så ved man måske, at vi har siddet i vores eksamensperiode. Og den var simpelthen bare lidt mere hård, end jeg lige havde regnet med. Jeg har virkelig følt mig som den dårligste YouTuber ever. Altså sådan, jeg har virkelig haft dårlig samvittighed over, at jeg har været så dårlig til at være på de sociale medier. Og jeg tror, der er rigtig mange, der måske ikke helt forstår det, men det er jo jeres skyld derude, at jeg sidder, hvor jeg gør. Jeg kan gøre de ting, jeg gør. Og derfor så føler jeg bare, at jeg skylder jer så meget, så det gør så ondt i mit hjerte. Det simpelthen er gået så dårligt. Men efter vi ligesom havde afleveret vores eksamen ind, der tænkte jeg, puha, en lettelse for mit hjerte, og det er bare super fedt. Men efter der havde jeg simpelthen arbejdsweekend. Så der nåede jeg heller ikke rigtig noget som helst. Og nu er jeg altså startet fuldtid ude på mit job, fordi jeg lige pt. Har sådan en læseferie. Og så skal jeg bare lige have den mundtlige eksamen overstået. Og så er det jo sommerferie, og så går jeg også på fuldtid. Og det var super fedt, men også en lille smule presset, fordi jeg fuldstændig har mistet overblikket over både mit private liv, men også mit liv på de sociale medier. Altså mit hjem sejler fuldstændig. Jeg har vitterligt ikke skiftet sengetøj i nærmest 3 uger nu, tror jeg. Altså, det har jeg ikke engang kunne overskue. Og jeg føler mig bare som et virkelig klamt menneske for tiden. Så den her vlog i dag er simpelthen en vlog, hvor jeg rigtig godt kunne tænke mig at få styr på mit liv igen. Altså sådan, jeg kan simpelthen ikke overskue at stå af sengen, fordi man skal finde et lille spot at træde ned på, hvor der ikke ligger noget. Det er virkelig sådan, mit liv ser ud lige nu. Samtidig med det, som I måske kan høre, så er jeg seriøst blevet forkølet i juni måned, hvilket er så langt ude. Jeg kan virkelig ikke komme over det. Jeg tror, jeg har undervurderet vejret lidt med at sidde udenfor i solen i bare ben. Det har virkelig været slemt. Altså det, jeg sover med en rulle toiletpapir lige pt, fordi jeg pusser næse så tit. Og en lille reminder, nej, det er ikke corona, jeg er blevet testet negativt. Jeg sidder egentlig her og skal til at spise min mormor, og så tænker jeg faktisk bare, at jeg alligevel giver et overblik over, hvordan min lejlighed ser ud. Jeg kan ikke gerne overskue det selv, men ja, hold nu. Altså først og fremmest, hvorfor skal jeg have 2, 3, 4, 5... 6 par sko liggende, sådan her. Væk med det. Har faktisk ikke så slemt herude, men der var nogle ting her, som i princippet skal ned i kælderen. Jeg har forleden købt nogle is online. Jeg har stadig ikke frosset dem ned endnu. Det vil jeg også gerne have gjort, for jeg faktisk gerne vil smage på dem i dag. Der er bare skrald, kasse. Jeg ikke engang har tømt endnu for de ting, jeg har købt. Og så skal jeg faktisk have styr på mine planter. Der er nogle af dem, der sådan virkelig har brug for noget kærlighed fra mig. Og så er det bare virkelig sådan, hvad laver du her? Det er generelt bare overfladerne, der bare lige skal ryddes op og tørres af. Og så har det her vasketøj ligget herinde i 3 dage. Så flot, Mia. Jeg kunne også godt tænke mig at få ryddet op i mit køleskab, fordi jeg synes, det ser sådan lidt uoverskueligt ud. Det ser sådan lidt kedeligt ud. Og lige få styr på, hvad der skal spises, så jeg kan få tømt ud. Det her, det er faktisk sådan overfladisk, det man ser, når man kommer ind. Og så selvfølgelig lige bordet her, som også bare trænger til at blive ryddet op. Alt det her crap her har seriøst stået her i 2 uger, og jeg har ikke gjort noget ved det. Den her skraldespand har jeg heller ikke tømt i flere uger. Det her sengetøj har jeg også haft på i seriøst, tror jeg, over 3 uger nu. Og jeg kan mærke det. Jeg sover dårligt. Det skal skiftes. Hele det her område skal bare have en omgang. Så har jeg haft et eller andet flip med at tage alle ting ud fra mit skab, som generelt står herinde, for jeg kunne ikke finde det, så nu ligger det bare på gulvet, fordi det skal jeg også have styr på. Til dem, der ved det, så har jeg jo en stand lige nu ude i Litkøb, og nu har det her stået heroppe i 4 uger, så jeg har simpelthen været nede og købt nogle nye flyttekasser, fordi de her, de er altså gået i stykker, og så skal jeg simpelthen lige have styr på, hvad for noget jeg rigtig godt vil nå at få solgt inde i Litkøb-standen. Jeg tænker, jeg vil tage med ud, når der kommer center derude, fordi jeg tænker, at jeg vil lave sådan et 25-50% den sidste weekend, jeg har. Og resten, jeg ved, jeg ikke kan få solgt, skal bare ned i en flyttekasse i kælderen. Så skal det bare væk herfra, fordi nu er det altså seriøst stået her i 4 uger. Og jeg kan ikke lige overskue det mere. Og så er der bare seriøst alt mit vasketøj og tøj, jeg har haft på de sidste par dage, som jeg ikke lige har ryddet op i. Og det samme heroppe. Altså på en måde, så føler jeg ikke det slemt. Jeg tror bare, at det har set sådan her ud i ærligt talt 2 til 3 uger nu, har det ligget sådan her. Og når folk har været her, så har jeg bare gemt vasketøjet ind i skabet, eller under dynen, eller sådan noget lignende. Jeg har virkelig, virkelig været slem. Og det tør jeg godt sige her, fordi I kender mig, ikke? Jeg skammer mig ikke. Måske en lille smule. Det hjælper nogle gange at sådan sige det her, fordi så bliver jeg lidt bedre til at gøre det. Så
Hvor fanden vil jeg gerne starte henne? Jeg tror faktisk, jeg vil starte ud i køkkenet. Det tænker jeg faktisk er bedst. Det gør vi. Vi går ud i køkkenet. Jeg tager min computer med, fordi så ser jeg et eller andet imens. Og så skal jeg virkelig bare komme i gang nu. Jeg synes faktisk, at køkkenet er ved at være done nu. Der er selvfølgelig bare lige en masse skrald her. Men jeg tænker, at jeg får samlet alt skraldet, så jeg går ned med det samtidig. Og så har jeg lige de her ting her, der skal ned i kælderen. Og så er jeg i gang med at afkalke min vandhane, og skal også gøre det på bruseren her om lidt. Og det er altså alternativet det her for at gøre det. Fungerer, men det er meget ustabilt. Men ellers så er alt på tørt af, og jeg tænkte faktisk lige, at jeg ville lave sådan en lille sådan eftermiddagssnack inden frokost, og det gav anledning til at lige kigge køleskabet igennem. Fordi jeg ved, at jeg tænker egentlig at spise de her ærter, fordi så får jeg udryddet dem. Jeg har noget vandmelon, jeg tænker, jeg vil skære. Og så har jeg faktisk nogle fine stænger grinebidder, som jeg faktisk havde med forleden, der var ude i det gode vejr. Men det var simpelthen så varmt, at de sådan er klamme, så de har bare ligget i køleskabet. Og så kan vi også lige få udryddet dem. Jeg har fået en hest. Jeg synes, de er ret hyggelige på en eller anden måde. Jeg tænker faktisk, at jeg lige tager sådan et kvarters pause, hvor jeg lige får spist min frugtskål her. Og lige får redigeret færdig, så jeg kan lægge en video i dag. Det er nemlig planen. Og så skal vi bare i gang med rodet herinde. Nu prøver lige at få et overblik over, hvad der skal ske. Okay, jeg tror simpelthen, at min plan bliver, at jeg tager alt mit vasketøj. Jeg synes så pinligt over mig selv nogle gange. Jeg tager alt det tøj, jeg har smidt på jorden og sætter det ind i skabet og får ryddet bordet op. Fordi så har jeg et større overblik over tingene fra lit køb. Fordi, jamen, det kan slet ikke overskue. Der er faktisk en ting, jeg lige kunne tænke mig at vise jer. Fordi jeg har faktisk købt et nyt kamera her, som jeg har glædet mig sindssygt meget til. Hvis I så min vlog, hvor jeg kun spiste mad fra Espresso House, så ved I, at mit kamera, som jeg filmer med nu, gik i stykker, men jeg har købt en ny linse. Men jeg havde faktisk også bestilt det her. Det var bare ikke kommet endnu. Og jeg tænkte faktisk lige, om vi skulle teste det. Jeg ved ærligt talt ikke, hvor meget forskel der er på selve kameraet. Og kvalitetsmæssigt, men det kan vi jo se, når I ser det her, og jeg redigerer det. Men jeg købte lidt nyt, fordi jeg godt kunne tænke mig, at der var lidt mindre, så man kunne have det med i tasken. Og så kan det her vist filme slow motion rimelig pænt, hvilket er et kæmpe plus. Jeg laver jo ret meget timelapse, og der synes jeg, det går ret fint, at man lavede nogle flotte klip i slow motion, så min gode veninde Katrine anbefaler mig at købe det her. I stedet for, så vender det faktisk den der vej med linsen, hvor mit andet vender opad. Men vi kan jo lige se, hvordan kvaliteten ændrer sig. Så det her, det er mit old camera. Det her, det er altså det nye. Altså sådan umiddelbart er det mega svært for mig at se, hvad forskellen er lige nu. Men jeg kan godt se, at jeg sådan zoomer mere ind på, selvom jeg sidder samme sted. Så tænker jeg faktisk lige, at jeg vil til at lave noget frokost. Men jeg tænker også at tage det her væk nu, if I can do that. Der var sgu ikke så meget. Ej, åh nej, skulle man have blandet det med vand? Ej, det skal man jo. Det jeg prøvede at sige, det var, at vi lige sætter bruseren i blød hernede i. Men det gik lige op for mig nu, at det jo skulle blandes med vand. Det er ikke så godt. Nå, men jeg tænkte lige, at jeg vil lave noget frokost, fordi jeg begynder at blive lidt sulten. Så det kom måske ikke sådan nogen overraske, at jeg skal lave en kartoffelmad. Yubi. Men jeg har lige Ej, man. Hvornår er nogen, der skyder mig? Altså, ej, der var smuk. Ej, men altså, lad nu være.
Der står smuk på robot, så det kan ikke engang spise. Okay, hvad så? Jeg har ikke andet, jeg kan spise. Jeg har faktisk vidderligt ikke andet, jeg kan spise. Prøv at spørge, hvad lidt overskud jeg har til noget som helst lige nu, og jeg er ikke engang halvt færdig. Altså, jeg er ikke engang... Jeg har taget 10% af værelset, så sådan, lige nu er jeg bare rigtig træt af mig selv. Og en ting er, at jeg føler mig mega stresset, fordi det ligner lort derinde stadigvæk. Klokken er 1, jeg føler ikke, at jeg er nogen skid. Det andet er... Jeg også føler mig stresset, fordi at jeg ikke har lavet noget aktivt endnu. Altså jeg er sådan en... Jeg er virkelig god til at pege skylden på mig selv rigtig tit. Det gør, at jeg får rigtig dårlig samvittighed over mange, mange ting. Og det gør det nu. Jeg er faktisk så tæt på at græde, fordi jeg er lige ved at bryde sammen. Og det her skulle være sådan en blog, hvor jeg skulle styre på mit liv, og lige nu så sejler det bare igen på sådan et dårligt liv. Jeg er sådan lidt halvtræt af mig selv nu, hvis jeg skal være ærlig. Men altså, jeg bliver nødt til at gå ned og købe noget robrød, fordi jeg har ikke noget, jeg kan spise. Men jeg har også en pakke, jeg skal hente, så måske skulle jeg bare gå ned og hente den. Venner, det er simpelthen blevet en times tid senere, og jeg tror lige, jeg har fået lov til at køle lidt af på gåturen, og med noget mad, og lige sidde foran computeren, og endelig få lagt dagens video ud. Jeg tror bare, at jeg har meget svært ved at finde mig selv og overskud, og vende tilbage til en rutine, fordi jeg har virkelig mistet en rutine, efter at have siddet i eksamensperiode, og hvor jeg nu skal begynde at arbejde fuldtid. Så jeg skal lige sådan få korporeret ind i mit liv, hvornår jeg har mulighed for at filme, hvornår jeg har mulighed for at træne, hvornår jeg har mulighed for nogle ting, som der bare var en rutine for mig før, som nu skal ændres på igen. Og jeg ved ikke, om jeg er bare den eneste, der har det sådan, men jeg føler lidt, det er en god undskyldning for, hvorfor jeg selv føler, at mit liv sejler så meget for tiden. For lige at komme tilbage og væk fra noget andet. Så tænkte jeg, at jeg vil vise den pakke, jeg hentede. Jeg har nemlig shoppet inde på Matas hjemmeside. Det første, jeg købt, er simpelthen den her lille Satan, som er en deodorant. Jeg har faktisk vist den før på min kanal, og det er sådan lidt TMI, men den her deodorant er sindssygt god, hvis du har problemer med sved. Men jeg har en lille smule problemer med, at jeg tit sveder ret meget, selvom jeg lige har været i bad. Så får det bare varmt, og så kan jeg bare lugte mig selv hele dagen, og det er forfærdeligt. Men da jeg brugte den her sidste år, der synes jeg faktisk, at den hjalp sindssygt meget. Jeg synes, det forsvandt. Nogle gange kunne jeg løbe og stadigvæk ikke svede sådan ordentligt. Men jeg har så fået den brugt op og tænkt altså, at jeg vil købe en ny, fordi den er skidegod. Altså, virkelig god. Men altså, det er min anden, den her, og jeg kommer forhåbentlig til at købe flere, fordi jeg synes virkelig, den virker godt. Så det er altså et kæmpe lifehack, hvis du har samme problem som mig. Så simpelthen køb den her Kat Von D Liquid Lipstick. Jeg ved ikke, hvad der er galt, og jeg ved ikke, om det er mig. Jeg føler det, jeg er den eneste. Jeg kender ikke andre end mig. Så. Men jeg kan ikke holde på en flydende eyeliner. Jeg har prøvet alt med primer, uden primer, øjenskygge, vaseline, flydende eyeliner, tørre eyeliner, bøtte eyeliner. Jeg har vitterligt prøvet alt. Dyre, billige, midt imellem. Intet virker. Hver gang jeg ligger det, så ser det flot ud, men så kan der gå et par minutter, og så begynder den bare at forsvinde herinde. Og jeg ved ikke, hvad jeg gør galt, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og så har jeg faktisk bare af mig selv lært, at liquid lipsticks virker bedre for eyeliner som mig. Og jeg ejer ikke en sort en, så nu tænker jeg, at jeg vil købe en, fordi jeg synes faktisk, at det er så pænt at have en winged eyeliner. Det sidste, jeg har købt, havde jeg faktisk planlagt, at jeg ville købe. Men sådan en dag, jeg bestilte det, så var der simpelthen tage tre på den sidste et eller andet. Og det er simpelthen, fordi jeg har købt kosttilskud. De første, jeg har købt, er simpelthen dem her Pure Skin. Jeg har haft dem her før, og der havde jeg faktisk lavet et samarbejde med dem, hvor jeg fik dem tilsendt. Men nu har jeg altså valgt at købe en pakke selv, fordi at jeg føler faktisk, de fungerer. Men jeg kunne faktisk se en forskel, da jeg stoppede med at bruge dem. Så nu har jeg faktisk lyst til at købe dem selv. Så altså, jeg giver det et skud. Jeg synes faktisk, det virker godt. Så har jeg standard bare købt sådan nogle Hair & Nails vitaminer, som er sådan nogle bamser. Og det er bare fordi, at jeg er ved at løbe tør for det, så jeg synes, det var meget fint at fylde op på det. Og det sidste har jeg glædet mig så meget til, fordi det er simpelthen de her tan. Jeg har simpelthen været prøve de her i sindssygt lang tid. Jeg har aldrig prøvet dem før, og jeg har ingen idé om, det virker. Men altså, hvis det kunne give mig en lidt golden skin is always in. Jeg prøver at give det et skud den her gang. Og så fik jeg faktisk en lille prøve her med, fordi at jeg tror, jeg købte over et eller andet beløb. Men jeg tænker faktisk nu, at jeg vil... Hvad fanden vil jeg? Jeg tænker faktisk, at jeg lige vil rydde alt andet end det med lidt køb. Fordi lige før kom jeg faktisk til at ødelægge noget, jeg lige havde købt, fordi at det lå på gulvet, og jeg trådte på det.
Så nu skal jeg simpelthen bare lige have alt væk, og så kan jeg få skiftet sengetøj. Og jeg har stadig lidt vasketøj i vasken. Okay, jeg fjerner alt fra gulvet nu. Jeg har lige knækket det her, som jeg seriøst har købt for mindre end 5 dage siden. Som er sådan en selfie-ting, som jeg faktisk ville bruge til at sætte min telefon i og så lave TikToks med. Men den har jeg så lidt knækket. Måske kan man... Ja, det ved jeg ikke, om man kan. Positivt mindset. Det er det, jeg tænker ind i mit hoved lige nu. Puha. Jeg venter stadigvæk på, at der kommer noget held i mit liv, sådan at jeg føler mig så uheldig for tiden. Venner, klokken er simpelthen blevet 4:15. Hvilket jeg synes er helt crazy. Og jeg har stadig ikke ryddet op i det derovre. Men jeg synes faktisk også, at det sådan er det eneste, jeg sådan rigtig mangler. Andet end jeg skal have støvsuget hele lejligheden, og jeg skal ned med skraldet. Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil filme en video til min second channel. Og så, imens den ligesom er i gang med at loade, så vil jeg måske lige gå en tur. For lige at komme lidt ud af min lejlighed. Så jeg tænkte faktisk lige at gå en lille tur bagefter, og så... udskyder jeg lige det derovre. Det er en pissegod plan. Nå venner, jeg er simpelthen hjemme i min lejlighed igen og har fået lavet noget aftensmad, som ser sådan her ud. Der er noget spidskålsalat med edamamebønner, nogle ovenbagte kartofler og så sådan nogle kyllingefilet snitsel, jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det er, og et naanbrød. Bare lige nogle rester, som der var i køleskabet, sådan så jeg i morgen har muligheden for at starte på mine måltidskasser. Så nu vil jeg sidde og spise det, imens jeg ser noget Paradise Hotel. Altså jeg er virkelig udskudt det her i så mange timer. Og spørg om jeg overgår det? Nej. Men jeg har altid problemer med at folde de her flyttekasser. Tada! Det er faktisk grunden til, at de går i stykker, det er fordi jeg har foldet dem forkert, så... Yes! Jeg tænkte faktisk, at jeg ville smage en af de is, jeg viste jer i morges. Ja, det var også nogle is fra Isis med meget, meget få kalorier i. Og min gode veninde Katrine har bare snakket mig om dem på hendes sociale medier. Og jeg synes, det var ret spændende, også fordi jeg elsker sodavandsis. Lad os hoppe ind i sengen og spise is og se noget film. Jeg har faktisk gået i gang med at se Pirates of the Caribbean. Så er det rigtigt der. Og lige nu der er faktisk nået til 3'eren. Jeg så halvdelen af den i går og ser halvdelen i dag, fordi de varer sådan 2-2,5 timer. Og det er faktisk meget fint, fordi 3'eren det er faktisk min favorit. Så den vil jeg faktisk bare ligge og se lige nu. Jeg elsker de film. De er så gode. We fight. Den har ikke psyko meget smag, men altså i forhold til, hvor lidt kalorier der er i den, så er det en sådan ret god snack, tænker jeg om aftenen, når man lige har lyst til noget. Plus, at de var herbillige. Nå, venner.
Tusind tak, fordi I har set med i den her vlog. Det betyder så meget for mig. Selvom at jeg føler, at den har været lidt rodet, lidt negativ, lidt kaos. Men altså, det er sådan, mit liv er lige pt. Jeg kunne egentlig bare godt tænke mig at tage jer med en dag i mit liv, hvor sådan nogle ting også sker. Jeg håber virkelig, at jeg kan komme tilbage på bord her snart, hvor jeg får uploadet noget mere og har noget kontakt til jer, fordi jeg savner det sindssygt meget. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere til mig, så kan jeg altså bare hoppe ind på min Instagram og følge med der. Ellers så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!